Okay, here we go. Hej alle sammen. I dag, der skal vi have noget matematik. Yay! Vi vil starte med at lave nogle skydere her i GeoGebra. Den hedder A. Den hedder B. Og den hedder C. Og den kom til at ligge lidt langt ude, den B. Men det er jo fuldkommen ligegyldigt. Så skriver vi Y. Det skal ikke være stort. Y er lig med A gange X i anden plus B gange X plus C. Hvis jeg husker rigtigt. Ja, det ser rigtigt ud. Okay. Så kan vi se, at A, det er... Jeg rykker lidt rundt på den her. Hvad var det nu, det gjorde? Det er dig. Det er hvor... Ej, det var stejl. Det er hvor Det var stejl den er. hvor stejl den er. Og Ja, det er jeg må se, derfor, hvor stejl den er. det er derfor, at hvis den er 0, så er den helt lige. Hvis den er 0, Fordi så er den overhovedet ikke stejl. Ja. Så her er den meget stejl. Og hvis vi sætter den op til 10, så vil den blive endnu stejlere. Men det kan vi ikke, fordi Det kan vi ikke, fordi- skyderen går kun til 5. Ja. Desværre. Desværre. Ja. Og så kan man sætte et punkt her. Tændspor. Tændspor prøver vi. Og så kan man... Vi er gode til Det GeoGebra. var nogen... Det her var ikke punkter, men det er mindst lige så vildt. Og faktisk nok endnu vildere. Det var ikke et punkt, vi fik her. Jeg synes, du skal tænde animationen nu og se, hvad der sker. Vi tænder animationen og ser, hvad der sker. Tænd animationen. Så forstår du den allerede tændt den på. Nu fik vi også et E. Det var ikke helt nødvendigt, men Den kom. heller ikke helt ubrugeligt, så det går nok. Nu, det bliver sortere. Det bliver vildere og vildere det her. Ja, jeg synes, send animation på nogle flere ting. Ja, jeg tænder den på C også. Tænd animation. Jeg vil egentlig gerne have A med os. I den animation der. Det var E. Nu kom... Nu fortrød jeg, tror jeg, han har fortrudt den en gang. Det var stadig E. Nu fortryder jeg igen. Så må det her, det må være A. Det var A. Tænd animation. Nu bliver det vildt. Nu bliver det til noget helt nyt. Det bliver crazy. Det er vildere end Blackmans nye mentorshow. Ja, og jeg ved det, for jeg har været inde og se det i virkeligheden. Jeg synes, det her er vildt her. Jeg ved det også, fordi jeg har aldrig set det i fjernsynet. Men jeg har hørt om det. Ja, Og jeg har læst om det. jeg har heller aldrig set det i fjernsynet. Nej. Nogle Jeg har visse ting skal være. set en episode, at det var i virkeligheden. Ja. Nu prøver vi også at tænde E. Der kan man se. Der skal ingenting. Det er fordi, jeg Det er ikke er en ikke med i del af, vores ligning. den er ikke en del af ligningen. Så E, det gør ingenting. Der er I gør ingen forskel. I gør ingenting. Og man kan næsten ikke se det længere, fordi det hele er sort. Men Samtidig kan man lige Men se, nogle at gange- A går forbi her. kan man lige skimme det. Mere får vi ikke at se, tror jeg. Kan vi ikke? Kan man ikke? Nej, hvad? Hvad skete? Nej. Man kan også Ryk ryk. den til siden, sådan så vi kan se den, sådan så 0 er i midten. Vi har lige fundet ud af, at man kan... Ja, man kan se lave, ud på man den. kan lave rigtig seje animationer i GeoGebra. Vi har faktisk fundet ud af, at GeoGebra måske slet ikke er et matematikprogram. Men derimod et animationsprogram. Det er meget interessant. Nej. Kommer I ind? Nu kommer vores matematik. Ja, vi kommer ind nu. Fordi vi skal lige nå lidt mere. Vi kommer nu. Vi bliver nødt til at stoppe. Men det er meget spændende. Vi fortsætter efter skole. Det er heldigvis fredag. Ja, vi har hele weekenden. Vi dropper festen i aften. Vi sidder og laver GeoGebra animationer Vi i stedet for. skal se GeoGebra animationer. Det er vigtigere end fjernsynet. Fjernsynet, det er i det hele taget meget vigtigt. Og fester. Ja. Vi kunne ikke finde ud af det her punktet. Det var det, der kom frem her. Nu stopper jeg optagelsen. Pas godt på jer selv.